togkammeret er klar til kamp. Nogle gange griner de af os, det kan jeg ikke forstå. Altså, vi har vundet så mange år i træk, at de burde frygte os. Modstanderne har i flere måneder trænet hårdt på søen. Det har togkammeret ikke. I stedet anfægter de reglerne om det at bunde en øl. De har en eller anden idé om, at en øl er tømt, når den er blevet lavet til skum, men der er jo stadigvæk mere øl i den. Så, altså, man kan jo... Se, jeg har faktisk tømt en øl. Også togkammerets båd har en anden facon end konkurrenternes. I så fald vil jeg gerne døbe dig. Ah, tynde Tanja. Yndigt. Mens de øvrige både er små og hurtige, stiller togkammeret helt andre krav. Vi går meget op i, at der skal være ølholdere på båden. Vi prøvede faktisk i sidste weekend, der var der også en dommertræning, og der lavede vi en båd på 10 minutter. Og der havde vi glemt ølholdere på, og det var altså et kæmpe designflaw, at man ikke kunne sidde ude på øen og drikke øl samtidig med, at man kiggede på de andre, der drejede rundt om flasker.